Har du brugt timer på at opdatere dit CRM-system manuelt med kundeemner? Opret fakturer i dit regnskabssystem, fordi der ikke blev synkroniseret med din webshop? Manuel opdatering af kunder på tværs af forskellige systemer? Vil du frigøre dig selv fra kedelige opgaver og fokusere på at lukke flere handler og vækste din virksomhed? Lad os se på, hvordan Cloudify kan øge produktiviteten med at automatisere dine forretningsprocesser. Cloudify er en proceskonsulent virksomhed med særlig fokus på procesautomatisering og systemintegration. Vi har en end-to-end forståelse af din virksomhed og hjælper dig med at automatisere og optimere dine processer på tværs af værdikæden. Vi hjælper virksomheder med at forenkle deres daglige drift med procesautomatisering. Hvordan kan automatisering hjælpe? Uanset hvilken afdeling du arbejder i eller hvilket system du bruger, vi tilbyder specialfremstillede workflow-automatiseringer, der administreres og overvåges af os. Du får et dashboard, der giver dig et fuldt overblik over alle dine automatiseringer. Hvis noget går galt, informerer vi dig. Og fra dit dashboard kan du genstarte en automatisering og sikre, at dine automatiseringer bliver fuldført. Så befri dig selv fra tidskrævende, gentagende arbejdsgange, der holder dig og din virksomhed tilbage, så du kan koncentrere dig om det, der giver værdi. Automatiser med Cloudify. Vil du vide mere? Book en snak med os i dag.